kun sige, at det har været en rigtig god oplevelse. Tilbage til dig, 4 Jam. Det var OZ 20 Jota. Ja, det er 4 Jam og ringen tilbage. Ja, det lyder hyggeligt. Rart, at I har fået noget ud af det, og at I er kommet ud. OZ 3 i det. OZ 3 i VS, det er 4 Jam og ringen lytter. Er der nogen, der kan løse OZ 3 i dag? Nej, beklager 4 Jam, vi får ham heller ikke her fra Sønderjylland af. Det var 7 Jota. Okay, jamen så videre. Super Nord, det er OV 4 Jam. KTH'en er i midt Skåne i byen der. Jeg har været aktiv mange år. Før i tiden i 19 var jeg ude med OZ2 EG fra Ishøj ude på Ungdomsøen ude for København. Det var en fantastisk oplevelse. Jeg var også i Københavnsområdet i Vestby, Birkerød, i en lille på Midtjylland. Så det har været rigtig sjovt. Jeg har været på skole. Jeg synes, at det har været sjovt at komme ind med ungdommen her på spejderprojekter. Det var Jamen, OZ7 BT i midtskolen. OV2 Jam er også OV4 Jam tilbage. Jamen, det lyder godt. Vi sidder her, netop i Lille og sidder og kigger på hinanden, og vi de lokale siger, det er normalt en unormal udansning, men vi prøver lige at grænse vores billeder. Det var spændende. SM7 LAS, så får den OV4 Jam og ringen lytter. Ja, det er Sierra Alpha 7 Lima Alpha Sierra heroppe fra Væksø, 50 km nord for Væksø på en lille ø i Lille Sø, i en lille spejderhytte med 2 stykker. Vi har kørt 20 stykker her, men ikke nogen danske stationer, der har simpelthen været for meget QM eller for lidt effekt på. Men svenske og norske stationer, et hav af norske, har haft masser af kontakter til de unge der. Og de har haft en masse gode oplevelser på deres første kommunikation, så det har været sendende herfra. Jamen, jeg sender dem tilbage. Det var SM7 Lima Alpha Sierra. Jamen, SM7 LAS OV4 Jam og ringen lytter. Det lyder som om, at de har gået lidt rundt, og ja, sådan er det godt. OZ6 på nok OV4 Jam og ringen lytter. Ja, tak for det, og tak fordi jeg måtte være med. Det er hyggeligt at høre jer, og jeg hedder Egon, og jeg bor i Hejlsminde, i nærheden af Skamlingsbanken midt imellem Haderslev og Kolding, og I kommer flot igennem. Rigtig god fornøjelse til jer. Det var OZ6 Echo Golf Hejlsminde. Jamen 6 IG OV4 Jam, tak for det, og ring. OZ7 LK, det er også for OV4 Jam. OZ9 Eva fra Jota, oppe fra Skagen. OV et eller andet meter. Okay, du er på det. Tak for det. Er OZ9 Eva, Jota, Skagen. De er 10 spejdere, lidt on og off, imellem 8 og 10 spejdere. Jeg må OZ9 Eva, det lyder godt. Vi springer lige tilbage til OZ6 LK fra Jota. Er der lytter om det? Ja. OZ5 LKUR. Ja, OZ5 LK. Lad os høre, hvad I har at bidrage med. Vi har cyklet os, men vi har haft lidt problemer her i starten med radio. Okay. Ja,
men vi kan godt lytte jer, så bare fortsæt. Så har jeg fødselsdagen. Ja, det skal jo ikke have fødselsdag. Hvor mange spejder har I kørt? Hvor mange stationer har I kørt? 12-13 stykker. Jamen, må det være, det er jo fantastisk. Har I lavet andet end kørt konference? Har I lavet nogle andre aktiviteter? Ja, så er ude at have bål i kaffe. Jamen, det lyder godt. Jamen, det er rart at høre, I de hører lidt videre på resten af dagen. Så find jer på, I kan lytte lidt med, så hører vi på OZ4 Golf Delta OV4, ja. Ja, det er så OZ4 Golf Delta, normal QTH i Viby, og det er også det, jeg sender fra. I øjeblikket sidder jeg i Karlskrona i det østlige Sverige og snakker herfra, og jeg har tidligere været aktiv fra OZ9 Delta Sierra på Viby, Sjælland. 73 der, det var 4 Golf Delta remote. Firma OZ4, eller SM-3, OZ4 Golf Delta, der er remote OV4 jagt og ring. 73 og tak for det kommer. Jeg kører ikke SM-streg eller andet. Jeg kører direkte fra Viby remote control, så jeg kører på dansk kandidsnal alene. Okay, det er okay. OZ8 Tango. Det var nok OZ4 Mexico Quebec. Navnet her, det er Per, og min QTH, jeg bor her i Søndersø på Nordfyn, og I kommer fint igennem tilbage til jer. Det er OZ4 Mexico Quebec, ikke endnu, men mit nummer var 4 OZ4 Mexico Quebec. Jeg har noteret rigtigt. Tak for det. Du selv. Okay, tak. Kan I have en god dag? Ja, det er OZ6 HQ-navnet er Per, og QTH'en er Middelfart. Og jeg har tidligere deltaget i Jota for mange år tilbage, og det er noget med minimum 30 år siden. Så der er god Jota til jer, og kan I have en rigtig god dag. Det er OZ6 Hotel Quebec. Jamen, 6 Hotel Quebec, OV4 Jammering. Jamen, tak skal du have det, og lige måde. Så kan man finde lige nogle præstationer her på falderæbet. Det er 5 p. Ja, OZ9 TCA, OV4 Jammering lytter. OZ7 SP er også med her. Det var også en jordstation. OZ7 SP, du har taget på. Og 5 P1 jam. OV2 jam. Og OV2 jam. Og S5. Ja, jeg skal have en 5P1 jam. Er også stort. Ja. Med OZ2 jam. Det var også stort. Tilbage til 9DCA. Du har Mike. OV4 Jammering lytter. Var det OZ9'er EVA i Skagen, der blev kaldt? Yep, du har den. Værsgo. Tak for det. Vi sætter lige Christian, en spejder på her. Han skal lige prøve at snakke i radioen her første gang, så han får lige mic'en her og er væk. Hej. Hej, og velkommen til. Har I haft det godt, Jota? Ja. Det lyder godt. Hvor mange stationer har I kørt? 4. Okay, jamen, så har I været lidt ude. Har I lavet andre spændende ting? Ja, jeg har været på Roland 1. Jamen, det lyder godt. Har I lavet Jota der også på Roland 1? Nej, der er ikke Jota på Roland 1, men Christian er lige kommet retur fra Roland 1
og deltager nu i Jota op fra Skagen Endestation. Ja, men det er vel modtaget, Niva. Ja, det er godt. Jamen, ved ikke, har I mere bidrag med, ellers vil jeg sende Mike'en videre, så Niva, du får den op igen, og så hører vi dem, der har mere. Det er OV4 Jammerringen, der lytter. Tak for det. Det var ikke det. OZ6 Charlie, du får en OV4 Jammerringen, lytter. Ja, OV4 Jam, det er OZ6 Charlie. Mit navn er Kim, og jeg bor i Silkeborg. Jeg har desværre ikke kørt mod jul 3 år, men har kørt en del af Sjælland. Jeg ønsker jer rigtig god søndag, og med masser af kontakter og godt og glad for, at I stadigvæk lærer nogle nye spejder-tingene. 173 op, og god søndag. Jamen, Kim er OZ6 Charlie, OV4 Jam. Jamen, tak for det, og god søndag til dig på 70. 7SP, OV4 Jammerringen lytter. OZ7 Sugar Papa, OV4 Jammerringen lytter. Ja, tak for det. Det var OZ7 SP Toyota her. Navnet det er Asger. Jeg er radioamatør her på stationen. Vi har haft en masse QM herude og har haft virkelig bøvl med at komme ud af landet. Så vi har kørt en 3-4 kursorer, og der har ikke rigtig været noget for spejlerne her på radio, fordi jeg simpelthen ikke kunne høre, hvad folk de sagde. Men så har vi lavet så mange andre ting, som revløb, og vi har været del på Joti også. Så vi har haft en god weekend, uanset. Så alt er respekt for det. Jeg håber, det her det går klar igennem til jer. Det var OV, der er ved, der sidder med mikrofonen. Ja, OZ7 SP, OV4 Jam. Jo, men du har lyttet her på Midtjylland, Silkeborg. Ikke Silkeborg, det er lille. Ja, aha. Men Fino, de alle har taget det der 12. 5-1 Jam, OV4 Jammerringen lytter. Jamen, 5P1 Jam her. Navn det er Klaas. Vores QTH det er Kjellerup. Vi har haft 21 spejder her, og har haft en god Jota, haft en 12 QSO'er, men er der kommet lidt rundt i det nordiske og England, så det har været ok. Jeg har lige en 60 spejder her, som rigtig gerne kunne få lov til at have lyst til at lige sige, hvem de er, og hvad der har været det fedeste for dem på det års Jota. Så jeg rækker lige Mike'en internt videre her. Hej, jeg hedder Lili, og det fedeste for mig har været GPS-løbet. Hej, jeg hedder Freja, og det fedeste for mig var helt klart natteløbet i nat. Hej Freja, det er Morten over fra Skåne. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger, at jeg er væk. Men det kommer fint rundt i Skåne i Sverige, Freja. Meget fint. Ja, det er 5P1 Jam igen her med Klaas ved Mike'en. Jo, de er lidt træt, og det kan man også høre i stemmen. Ja, jeg synes også, han forsvandt helt ned i gruset her, så jeg ved ikke lige, hvad der skete, men sådan er det jo nogle gange. Men ellers så har vi haft en god Jota her, masser af aktivitet. De har klippet dipol og fået den testet af, at den virkede. Det er jo sådan set det vigtigste, at man får et godt resultat ud af det også, ikke? Så har de været på Joti-delen, og så har der været et fedt natløb. Så de brugte sokkerholderen, men sådan det. Det er 5P1 Jam med Klaas OZ5 KLA ved Mike'en, retur til ringen. Jamen 5P1 Jam med Klaas og Mike'en. OV4 Jam med Hans og Mike'en tilbage. Jamen Klaas, det er godt at høre, at I bruger de fantastiske prikker i puslespillet, og I stadigvæk holder Saturn Brik højt. Det er et fantastisk produkt. Ja, men altid.
OV2 jam til hvornår, OV4 jam og ring lytter. OV2 jam, OV4 jam, lytter og ring også. Okay. Jamen, så nåede vi faktisk den hele liste. Det var godt nok blevet langt i år, og det er jo dejligt. Jamen, jeg kan jo så slutte af med, hvordan det er gået her ved OV4 jam. Vi har været i spejder og lige så mange ledere, og vi har også kørt på Jose og Jose, og vi har knap 25 kontakter i log på HF og noget på DMR. Vi har døjet, og vi har haft hjælp fra og ja, det har været på ræveløb. Den har ikke ræveløb, PMR-løb med glatten efter ud i mørke, og det har været sirener, og vi har fået natløb, og kort sagt, det har været som det plejer. Alt er godt. Jeg har også helt fuldt brugt det her. De er ved at gå tur og se de forskellige. De har i hvert fald styr på lidt. Ja, jeg ved ikke, om der er flere, der har noget bidrag med, så jeg kaster lige den op i luften, så må dem, der har noget, tage af mig. OC4, ja, det er kort info. Jamen, to i kæbekort. Jamen, tak for det. Vi har ikke kørt meget HF i år. Til gengæld har vi haft noget laserskæring og gravering med laser. Så har vi haft noget 3D-print, som er noget helt nyt, og så har vi lagt lidt på programmering af mikrobier herude. Jamen, 2IG, det lyder som om, at det har været sjovt. Det er noget, de unge godt kan lide at lege med 3D-scanner og 3D-printer og alt det der. Så det er jo dejligt. Ja, men hvor mange har I lavet? Men vi har haft 19 spejder igennem, og så har vi lavet de steder. Så der har været, ja, vi er mange voksne, som er spejder, selvom udvalget ikke vil være sammen med os i år. Goddag. Så fik vi det der. Der var en station mere. Ja, men 7 UDC SM UDC du går. Ja, jeg kan jo sige goddag til 2IG også, som vi er ude på ungdomsøen med på 19. Jamen, OSM7 UDT, OV4 jam, jamen, sidder og siger, at de ikke var med i gruppen så lang tid, så det er derfor. Men gruppen kører fint, vi har det godt, kan jeg informere om. Jamen, er der andre, der ønsker mig, hvor jeg sige, det var OV4 jam og ring til lytter. Jamen, OC7 Jota her, vi har da også lige en enkelt spejder, der gerne vil have lov til at lige sige hej til jer en gang. 7 Jota, der går. Hej. Hej, hvad hedder du? Ja, jeg hedder Kasper. Hej Kasper, har du haft det godt ude? Ja, det skulle du tro. Vi har lavet mange sjove ting. Super. Noget specielt sjovt. Hvad var det allerbedste? Vi har lavet antenner. Antenner? Har I arbejdet med det der, kender du en brik-systemet? Ja. Hvad synes du om det? Det var vildt sjovt. Det var godt at høre. Sådan skal det være. Andre spændende ting, Kasper? Jeg kan ikke lige helt huske hele dagen, så... Lidt brugt måske, ja. Sådan kan det jo godt være. Har I flere spejder, Jota og ring lytter? Nej, det ser ikke ud til, at der er flere spejder, der har lyst til at snakke hen, så du sender den bare videre i ringen. Ja, men OC7 Jota, hvad det var nu? OC7 Jota, OV4 jam. Jamen, det er fint. Der var lige en mere, der kan snakke sige noget.
Hvad Kasper og Mike også sige? Ja, OZ0 Jam. Og OZ9 Eva fra Skagen. Vi har også en spejder her, som ikke har prøvet at snakke i radio før, og vi skal prøve det, hvis der er plads til det. Jamen, nu Eva fra Skagen, det lyder godt. Du er lidt svag i år, så er det. Sådan kan det være. Tak skal du have. Vi sender mic'en videre til Christine. Og øjeblik. Hej, det er Christine fra Skagen. Hej, Christine fra Skagen. Har du haft det godt, Jota? Ja. Hvad var det dårligste? Det var... Vi har spillet en matador hele natten, så vi har været op her til klokken 4:30 i nat, så resten af flokken er godt trætte og trøste. Jamen, lige et af så må I også være godt brugt op til noget på. Ja, men bare jeg har haft det godt, og har I arbejdet lidt med brikteknik? Ja, vi har arbejdet lidt med det. Vi har fået et par koder, og vi har også givet vores egen kode videre, men vi har ikke nået for langt med det. Ja, det lyder godt. Jamen, skal vi ikke lukke noget til, vi kan høre, hvad han har til det siger jeg på? Ja, det er OZ0 Jam. Jamen, jeg vil bare egentlig spørge, om der er nogen som helst, der har brugt det der nye computerspil, Vara Digital Mode på HF, hvor man kan spille imod hinanden. Det kunne jeg godt tænke mig at høre, om der var nogen, der har haft aktivitet omkring det. Det var OZ0 Jam. Ja, jeg fik ikke nogen respons, så jeg regner ikke med, at der er nogen, der har kørt det, men det er i hvert fald en option til næste Jota. Det var OZ0 Jam slut. Jamen, 0 Jam. Jeg får Jota, hvad der har skrevet. En sejler, der lige ville hilse på min indtil da. Det var lidt langt siden. Vi har været 18 sejler, vi har været 5 amatører med radio, og så 3 med licens uden radio, som er altså sejler. Så har vi lige en enkelt, der vil sige goddag til jer, hvis I har tid til det. OZ7 Jota. 7 Jota. Jamen, det er så OZ0 der sidder i mikrofonen. Jeg har fået ud af svaret, vi godt have lov at sige tak, for I deltager i vores arrangement, så det har været en god succes hos os. Så 73 til alle sammen, og tak for venlig deltagelse. Jamen, OZ7 Jota. Jamen, det er godt, at gør det, og det er godt, at det er Jamen, det lyder godt. Der var lidt så dobbelt, så jeg ved ikke om... Vi prøver lige en gang. Vi har 8 spejder og 8 amatører. Vi har også en... Ja, men der skal vi prøve med en gang til, og nu går vi i andre men vi får lidt ikke eller højt. Her kommer der. Ja, men 2 er på, vi er i gang. Og vi er bygget. Vi har desværre nok fået 2 mere, men det kan vi jo gøre bedre næste år. Det kan vi jo forsøge på i hvert fald. Ja, men altid andre... Alfa, Lima, Bravo, Delta. Var det OZ3 EVA? Jeg kan ikke lytte flere, så det er du rigtig af for i år i 73. Tak for dejligt, hvor du skulle lege sig. Det er jo det, der har været nørdet den her weekend, det vi udnytte. Så 73 hele vejen rundt, det var jo en serie, der er lidt på og Hotel, Alfa, Lima, Bravo, Delta. OZ3 EVA, når vi nu skal hen. Bravo, Delta.
Til,